falder ind i, der skal finde Rooney, når de bliver presset af Southampton. At Manchester United-mandskab som sådan lidt har kunne dække sig ind med, at den her dårlige start til dels skyldes et meget svært startprogram, hvor de både har mødt Liverpool, Chelsea og Manchester City. Men nu er modstanderne altså efterhånden ved at være en kaliber på papiret i hvert fald, hvor man godt kan tillade sig at kræve 3 point. Der kommer Rafael Varane med sig ude på højre kanten. Dårlig aflevering af den brasilianske højreback, som fik sæsondebut i Premier League. Så imod Sunderland inden landskampspausen, har været ude med en skade, som han pådrog sig i Community Shield opgør mod Wigan. Men det er klart, selvom de har spillet mod nogle af de store hold, jamen, så må man simpelthen ikke undervurdere et hold som Southampton. Det er holdet i de første 7 kampe, som har overrasket mest, har spillet fantastisk fodbold, og ikke mindst det hold, som har lukket færrest mål ind, nemlig kun 2. Phil Jones helt op ad banen, spiller midterforsvaret for anden kamp i træk. Det er nogle englænder, der har været smidt så meget rundt på